Det her indslag er sponsoreret af Danske Spil. Jeg synes, det var to gode hold, men jeg synes specielt det første halvlek, så spiller vi på deres brister i forsvarsspillet, og de stod meget højt og var aggressiv, men vi bare spillede dem bag dem og fik chance på chance, så jeg synes, det var godt. Ja, den måde, som de valgte at gribe de første 45 minutter en time an på, hvordan passer det en spiller som dig? Nej, men selvfølgelig er jeg jo snab og alle hurtig, og deres bak var ikke så hurtig, han var ganske gammel, så det var ganske nemt. Altså, bare vi fik den bakom, så var det en chance, og vi kunne ha skåret 4, 5, 6 mål i første halvdag, så jeg synes, det var godt. For dig selv, jeg ved jo, at ja, alle offensivspillere, de er afhængige af selvtillid. Du har også scoret i en af de tidligere træningskampe. Nu kommer du på tavlen igen i dag, og du laver også assist. Hvad betyder det for dig? Nej, men det betyder, at jeg har gjort noget godt. Altså, jeg har trænet mig på indspil med min højre fod, og også selvfølgelig afslutninger. Så det betyder, at jeg har trænet godt nu i vinteren. Og selvfølgelig er det også selvtillid, at man ved, at man kan score. Men det ved jeg sen innan også, så det er ingen problem.